blevet et mega godt klassebillede. Ja, prøv at se. Det er synd, Morten ikke kunne være med. Ja, han er ret flot. Ja, så han er også mega sød, faktisk. Virkelig. Ej, skal vi ikke lige tjekke ham ud på Facebook? Jo, det kan vi da godt. Er det okay at gå ind på min? Selvfølgelig. Prøv lige at gå ind på hans profilbilleder. Ej, han ser da meget sød ud. Ja, han er så ret pæn. Ja. Ej, jeg skal faktisk fortælle dig noget. Det er fordi Morten er begyndt at skrive rigtig meget til mig her på det sidste, ikke? Og sådan jeg synes han er sød og sådan der, så jeg tror jeg sådan prøver at se om det kan blive til noget. Det er da meget spændende. Hvad skriver han? Men vi skriver sådan om alt muligt. Nå, det er da meget spændende. Tror du han kan lide dig? Ja, det tror jeg faktisk godt han kan. Han skriver til mig hele tiden. Men så, kan du så også godt lide ham? Jeg ved det ikke helt, fordi han er ikke så meget min type. Dem jeg plejer at gå efter. Måske skal jeg bare prøve det af. Ja, okay. Gud, hvor er klokken blevet meget. Gud, ja. Jeg må nok hellere smutte hjem med at få skrevet den der aflevering. Nå ja, selvfølgelig. Nå, men så ses vi også i morgen. Ja. Er du overhovedet begyndt på afleveringen nu? Ikke rigtigt, men jeg har skrevet en halv side eller sådan noget. Så fint. Godt nå det. Ja. Nå, men vi ses. Ja, vi ses i morgen. Måske skulle jeg også prøve at skrive til morgen. Nå, han er vist travlt. Hvad? Den er stadig logget ind på Leonores profil, og Morten skriver stadig til hende. Jeg vil lige prøve at svare ham så. Hvad er det, vi skal have næste modul? Historie, tror jeg. Hvad er det, vi har fået? Fuck. Hele situationen, den passer mig bare ikke. Det er fandme på tavle af dem begge to. Måske kan jeg skrive til Morten fra Leonores profil. Bed ham om at holde sig væk. Det skal sgu nok skabe noget splid mellem dem. Morten, hvad laver du her? Har du ikke set, at jeg har skrevet, eller hvad? Nej, jeg har været på arbejde indtil nu, og jeg har ikke været på Facebook siden i går aftes. Okay, så det er ikke dig, der har skrevet det her, eller hvad? Det kan jo kun være dig, altså. Det er det altså ikke. Jeg har ikke været på siden i går aftes. Hvem fanden kan det så have været? Den eneste, jeg kan komme i tanke om, der har mit login, det er Emma. Det kunne hun aldrig finde på at gøre. Men er du sikker på det? Men jeg kunne da ikke forestille mig andet. Hvad så med os to? Det kan jeg slet ikke overskue lige nu. Det må du undskylde, Morten, men jeg skal snakke med Emma først. Vi ses bare, Morten. Hey, Emma, vent lige. Har du været inde på mit Facebook-profil? Din Facebook-profil? Hvad snakker du om? Det er bare fordi, der har været nogen inde på den og skrevet sådan nogle mærkelige ting til Morten, og jeg tror, jeg glemte at logge ud, da vi var hjemme hos dig. Men hvad er der galt? Det er bare fordi... Jeg var bare jaloux på alt det der med dig og Morten.
Jamen, hvorfor gjorde du det? Det var bare... Jeg ville bare ønske, jeg var dig, fordi... Så var det jo mig, han kunne lide. Du er god nok, som du er. Fuck Morten, vi finder på noget andet. Det skal ikke gå ud over vores venskab.